Jeg er socialrådgiver og tog efteruddannelsen coaching, socialrådgivning og jura i praksis i 2014-2015. Louise, hun er jo en utrolig engageret og dynamisk underviser med en stor faglig viden inden for områderne og et varmt hjerte. Jeg synes, uddannelsen har givet mig stof til eftertanke, både i forhold til, hvordan jeg kan møde de borgere, jeg taler med. Jeg fik en del flashbacks til de dejlige diskussioner, vi havde på den sociale højskole omkring empowerment. Og det synes jeg egentlig var, hvis jeg sådan meget kort skal summere op, hvad gav coaching-delen mig, så var det meget noget, der handlede om empowerment. Juradelen gav mig dels overblik over samspillet mellem de forskellige lovgivninger, men også muligheden for at dykke ned i mere specifikke områder og få bredt ud, jamen hvad rummer de her paragrafer af muligheder. Ja, jeg kan varmt anbefale andre at tage den her efteruddannelse, og hvis I er i tvivl om noget, så tag kontakt til Louise. Hun er et utroligt dejligt menneske.